Vi skal til stranden i dag, og det bliver mega fedt. Så det er det, jeg kommer til at vlogge om i dag. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med. Og så kører vi bare derudad. Nu stopper du. Har du en kommentar? Not. Okay, ingen kommentar derfra. Så er vi kommet til stranden, og det tog lidt tid at komme herover, fordi først kørte vi over til den ene strand, så kørte vi over til den anden. Men nu har vi endelig fundet den her strand. Ja, det er fint. Nej, der er helt lyst i ens øjne, de er helt... Jeg har solbriller på dig. Jeg har solbriller med. Super godt her. Jeg har ikke taget min kasket med. Så... Og jeg græder det helt så meget, det er lys strand. Kom. Oh, scheisse da. Jeg tog den med. Åh, jeg kunne først forsøge med lidt. Vi er kommet hjem fra stranden, og... Den her er tørre, eller noget? Skal vi op på badet her lige om lidt, stedet kuglen? Ja, og så går vi til windowen. Hej. Der er ikke nogen gør til at lege. Det er kralt. Jo. Der er mange.
på rutsjebanen. Hvad synes du, Sille? Den var fucking sjov. Vi kom hjem fra poolen, og nu har vi næsten gjort os klar til at tage i byen og spise. Jeg har i hvert fald badet med mit hår. Det er Tobias. Mm. Kan du lige sige hej, Tobias? Hej. Har I noget at sige? Nej. Nej, vi skal egentlig ud og have noget at spise lige om lidt. Ja, vi skal. Kan I sige farvel? Adios. Jeg er den, der blev brun. Ej, vi blev helt fucking blændet. Vi kommer til byen, og nu skal vi ind og spise. Og jeg tror faktisk, vi blev væk fra de andre. Men ja, nu skal vi tage et billede. Hej! Okay, I don't care. Det er din første reaktion på det. Vi har den her durum her. Med kebab. Lidt. Ja. Yeah. Skal du tage en bid? Ja. Yeah. Er du klar? Ja, og så skal jeg se, hvad du giver den. Arh, hvor den er varm. Okay, så er du klar? Mhm. Hvad giver den? 10 ud af 10. Den er godkendt. Ja. Ah! Der røg lige vand i. Hvad har du med? Jordbær. Jordbær. Og jeg har chokolade og mango. Hvad har du med, Mads? Noget af ikke. Han gider aldrig være med.